Hej alle sammen. Jeg har en dårlig nyhed. En single let's play. Jeg har lige brugt en halv time 20 minutter på at optage en video derpå. Og jeg er ked af det, men optagelsen slog fejl. Så det er bygget. Det må desværre være over med i den her episode. Ikke næste episode, den her episode. Så ja. Vi ses. Det var lige det, jeg vil fortælle. At ja. Hvad skal vi kalde det? Hvad fanden det hedder? At der er en optagelsesfejl, så næste episode, der kommer op, den bliver desværre. Der kommer desværre til mange lille del af optagelsen. Det er jeg ked af. Jeg lige prøver at vise, at jeg har optaget den. Det er den her. Hej alle sammen, så er vi tilbage. Jeg er skildpadde, og jeg er tilbage igen. Den har jeg lavet. Den, det er længe. Den slog fejl. Så. Jeg er ked af det. Den her episode, hvor der kom. Vi går videre derfra. Jeg vil også nævne det. Jeg nævnte det flere gange, at jeg er ked af det. Og at opsættet for fejl, men mig der kan sætte min indstilling ordentligt på. Jeg undskylder gerne. Det er min skyld. Det var alt det, jeg vil sige. Hej. Velkommen tilbage. Det her er en video med skildpadden. Du kender mig. Du elsker mig. Eller de fleste elsker mig nok ikke, men ja, I ved, hvad jeg mener. Det er faktisk en server, jeg har lavet. Og IP i beskrivelsen. Og jeg er ked af, at jeg har været meget offline her på det sidste. Men jeg har bare lige været på ferie, til kommer tilbage, og så er der skole, og så er den der nye server, og bla bla bla. Har været alt for meget. Jeg har ikke rigtig haft tid til at optage. Men nu er jeg tilbage. Så ja. Hvad har vi i dag, Magnus? Det ved jeg ikke. Har vi ingen plan? Har du en plan? Nej. Har du den? Væk dig. Hvad sagde du? Ikke så? Hvor er du den? Hej, den sig du nu. Hey. Det var en plan. Hey, det var ikke en plan. PvP! Dårlig idé. Kom her. Jeg kan ikke lide PvP. Jeg kan godt lide PvP. Jeg kan godt lide, at jeg ikke ved jeg det skal der. have combat lock på. Nej, jeg hader combat lock. Så må jeg ikke gøre det der. Okay, du har en pointe. Men ja. Så skal vi herover og herop. Nej, Magnus han vil faktisk også gerne se min tekstpack, så han faktisk få lov at se nu. Fordi den her video den kommer op på min YouTube-kanal, så kan han bare op til mig og sådan noget. Fordi han godt kan lide mig. Ikke Magnus? Ja. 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 Men ja. Det er min server. Skal vi vise dem spawn? Eller det vil blive spawn indtil videre. Det er det, vi har bygget i spawn. Det er en... Hvad fanden er det? En spiller? What the fuck? Det er den nye. Så du ikke, han joiner? Nej. Jeg aner ikke, hvem det er. Ved du det? Nej, men det vi lavede indtil videre, det er, at det er en dansk-engelsk server, hvor der står det røde skrift, det er engelsk, blå skrift, det er dansk. Der står det hele her. Vi har shopsene herovre. Hvem er det? Vi er stadig under heavy construction, altså vi er stadig i beta mode, vi er overhovedet ikke klar til noget. Malte, prøv lige at komme her. De danske regler og de engelske regler. Malte, kom her herinde fra. Jeg tror, der er noget, der er lidt overfraget. Ja. Prøv at se dem der. Ja. Om pointe. Jeg skal lige af med... Du har faktisk en pointe der. Det er faktisk en meget god pointe. Det er ikke ind på det, var vist. Hvor var det her? Finde dem. Skidpadde, hvem er det der egentlig, der render rundt? Pas. Det må være Niklas, der har givet IP'et til, for jeg har ikke givet IP'et ud nu. Ja, heller ikke. Så er det Niklas, der har givet IP'et til. Lad os bare lige smække... Hvad fanden skal jeg putte i dig? Intet. Lige nu. Der skal være noget i dig. Æble. Whatever. Dit hoved. Et eller andet. Jeg kan ikke se den, jeg skal lige have min lampe tændt. Lampe der.
jeg skal lige hjælpe ham, der Sigurd ud af spawn. Bare lige til jer, der sidder sig med. Jeg skal lige hjælpe Sigurd derude af spawn. Han er der Hvorfor må jeg ikke slå ham? Du kan ikke PvP. Jeg speeder lige det her lidt op. Speed 5. Jeg tror bare, at dumper ham lige herovre. Damp ham op i luften, så han falder ned og dør. Jeg dumper ham her. Sådan der. Det siger, hun kommer op til, at det gør det, som det skal. Fedt nok. Men ja, folkens. Så sæt home, før du går tilbage til spawn, fordi vi... Men Madde, du ved godt, han ikke har noget at læse reglerne. Det kan han ikke nå. På den tid, han var herinde. Jo, han stod over reglerne og kiggede. Ja, han skimlæser sådan lidt. Man læser lige, hvad man kan blive bandet af, og så går man videre. Ja. Yeah. Speed 1 igen, og så give ham 0, og så home bed, så sådan der. Magnus, Hvad? nu er vi spawn. Vi har ikke rigtig bygget andet end spawn endnu, og den her episode, den bliver nok en 5 minutter lang som en undskyldning for, at jeg har været væk så længe. Men nu kan du se den vildeste, vi har været i gang med at bygge. Her har vi en af owners hus. Vi bor faktisk 3 owner her. Det er lidt mærkeligt, men ja. Lidt overpowered faction. Ja, og det er en faction server, det er rigtigt. Vi har en Labarian her. Der er en Efficiency 5 bog. Det er dejligt. Hvor er han egentlig henne? Var han ikke blevet væk? Nej. Hvor Så har vi en clerk med Rotten Flesh med emeralder og guld for emeralder. Matt, hvor er du henne dernede? Var det ikke hans mine, der var dernede? Jo. Og så herinde, der har vi nogle smågrimme huse, lidt forskellige. Her har vi vores farme. De har de normale village farmemål. Fordi at vi har gået meget op i, at det ligner village huse. Det eneste hus, der ikke passer ind i village husene, det er den her. Det er Magnus' hus, ikke Magnus? Jo, jeg gad ikke at kigge efter målene. Typisk ham, men jeg var nødt til at hjælpe ham rigtig meget med at bygge det, fordi i starten der lignede en katastrofe. Hvad er hans mening? Hold da kæft, nu ser det okay ud, synes jeg. Ja. I kan lige prøve at se vores plugins. Vi har Group Manager, Obsidian Break, Welded, MCMO, WorldGuard, Free Assist, MC Jobs, Massive Core, Essentials, Essential Chat, Essential Spawn og Factions. Vi skal have Combat Log på, det er rimelig vigtigt. Nej, det er ikke. Jo, det er. Vi skal have lavet nogle custom kits også, og nogle custom ranks, man kan købe. Men vi kan starte med Group Manager. Det gør sådan, at man kan lave custom ranks, og man kan give folk forskellige ranks. For eksempel, jeg er owner, og så kan jeg ligesom have, så er det ligesom rang owner. Så er det ligesom owner. Det er sådan, så kan jeg nogle ting, som de andre ikke kan. Men vi er 4 owner, eller 3 owner, eller 4 owner. Jeg ved ikke, hvor mange vi er endnu. Jeg har ikke styr på det. Skal man det? Hold kæft, Magnus. Men jeg har heller ikke styr på det. Det var en grund til at spurgte. Så har vi vores giant chest room herinde. Men ja, så kan vi gå videre. Obsidian Break. Det er det, der gør sådan, at det bruger vi til, at man kan smadre obsidian med TNT. Og endnu bedre, du kan smadre bedrock med TNT. Så det er ikke umuligt at komme igennem bedrock med. Hvilket jeg tænker er meget godt, fordi at så kan man sælge bedrock til fucking dyre penge, og så lader folk bygge base af bedrock. Og så kan de base bare komme og blive nakket. Hvilket passer mig helt fint. Fordi det er factions. Men skedepad skal ikke have et sted, hvor vi har vores skotagende. Jo, det har vi. Bygge det. Jeg ved ikke. Vi er ikke kommet så langt endnu herpå. Den kommer op i... går den først nok være officielt op i om 3 dage, ikke? Ja, når den har virket.
Jeg har også stadig problemer med MC Jobs, det er forskelligt. Prøv at se, for eksempel der står, der står heroppe, at jeg har fået nogle penge. Der. Hvis jeg skal slash balance, så har jeg ikke nogen. Hvis der er nogen af jer, der ser mig, eller følger med, som ved, hvordan jeg fikser det, så må jeg gerne sige til. Så endelig skriv det. Ja, fordi at vi fuck med det plugin, og den ene owner, han er pissed over, at vi ikke får det til at fungere. Men ja, som I ved, har vi MCMO på os. Jeg hoppede lige en gang. Jeg havde glemt lidt, men MCMO, det kan de fleste nok godt. Det er det, der gør, så man kan få alle mulige ranks og sådan noget forskelligt over. For eksempel, I kan få ranks, I kan få ikke ranks, I kan få skills, for eksempel. Og de skills kan I så bruge til, for eksempel man kan få acrobatics, der gør sådan, der er mindre chance for, at du tager fall damage, og mindre chance for, at du har en større chance for at dodge, hedder det. Dodge, det gør, at du ikke tager skade ved et slag. Så det er rimelig overpower. Og så skal vi også have lavet noget PvP på serveren også. Og så har vi igen. Så har vi World Edit. Der er sikkert mange, der kender World Edit. Et plugin, hvor du kan bruge en Woodex som et tool til at ændre kæmpestore områder. For eksempel lave en kæmpestor mur. Er det rigtigt, Magnus? Er det det, du gør? Jo. Okay. Og så har vi World Guard. Det er det, vi bruger til at beskytte borgeren. Kan man se det? Nej, det kan man ikke. Det er det, vi bruger til at beskytte vores spawn. World Guard, det gør sådan, du kan lave rigtigt. Altså, min lyd der får det rigtigt. Sådan der. Er det ked af. Så... Men, du kan bare sove, så det er smageligt. Jeg prøver, nej. Det kan jeg. Og det er dag, Magnus. Nå. Lige godt det. Men vi beskytter world. Du kan lave områder af land, hvor du ikke kan, hvor folk ikke kan smadre i og sådan noget. Og så har vi selvfølgelig, Tree Assist. Det kan lige prøve at vise, hvordan det virker. Jeg skal lige fat i noget jern. Det er hernede. Men det gør basic. Du kan se, det er MCMO. Rolled. Jeg tror ikke fall damage. Tak for acrobatics, der er i level 10, eller sådan noget dumt. Det er virkelig ikke særlig højt chance for at have gjort det der var mini. Altså var virkelig lille, men det kan ske lige meget hvilket level du er i. Og kan du måske vende rigtigt. Så har vi, hvor fanden han dervi? Skal jeg ned. Bare lige, det må nok. Brug lidt med træ også. Hvad fanden var jeg gerne med? Det var bare Tree Assist. Og ja, Tree Assist, det gør basically, at når du fælder et træ, så forsvinder leavesene hurtigere. De kager hurtigere, tror jeg det hedder. Og så, hvad det hedder. Når jeg så fælder du hele træet på en gang. Hvilket jeg synes er meget praktisk. Awesome. Ja. Jeg kan lige prøve at vise det. Jeg laver lige nogle tools. Økse. Pickaxe. Shovel. Ja, det er meget basic commands. Og ja. Og selvfølgelig, vi prøver så meget som muligt at hjælpe alle folk, der kommer ind. Selv hvis lige meget hvor svært det er, så prøver vi alle sammen. Vi har, og vi søger stadig staff, hvis der er nogen, der har lyst. Men vi prøver selvfølgelig alle dem, der er her på serveren. Prøver selvfølgelig at hjælpe, så godt de kan, med at hjælpe folk, der har problemer. Magnus, sorter, hvordan du lægger tingene. Det gør jeg. Du har bare dumpet dem ind. Nå, jeg har lavet en sand, jord og gravelkiste. Jamen, det skal jo ligge i sortering. Klog. Det skal jeg også lige af med. Men han er kom nu. Serveren lægger for det meste, ikke? Magnus, tror jeg bare slå mig. Hvorfor det? Hold kæft, du er det irriterende.
Det er da et godt spørgsmål. Øhm, Jeg kan godt lide at slå dig. ja. Og så har vi... jeg kan faktisk lige prøve at vise de der tree assist nu. Nu har jeg jo min økse. Vi har jo 3 der, vi lige går hente. Der er for eksempel en semo, så kan du højklikke med en økse, så you ready X. Og det kan du så bruge til at fælde træer hurtigt. Det skal lige til at forsvinde. Det gør lidt det samme, men prøv at se her. Så det her, alt det forsvinder, så alle leavesne i midten, de forsvinder. Så kan vi lige prøve at grave ind til næste her, det der. Den gør det samme. Og så planter det selv en ny sapling. Åbenbart. Hvilket jeg finder fantastisk. Bare ikke når du er ved med en skov, fordi den står i vejen. Så sådan lidt irriterende, at den hele tiden vokser op igen. Men ja. Så har vi... Skal lige se. MC Jobs. Det er det, vi har lidt problemer med. Du kan basically vælge nogle jobs, som du så får penge for. Ja. Det er bare nogle jobs, du kan få penge for. Det er ikke sådan... Får du penge hver 5 minutter eller sådan noget dumt. Og så kan vi gå tilbage. Begyndelsen her. Så har vi Massive Core. Det er i forbindelse med Factions. Og så har vi Essentials. Mange kender... Altså Essentials, det der giver alle de basic plugins, som TPA og alle de der forskellige... de fleste af de help commands, der er. Ja. Har vi nogle... Mange af de commands her, det er fra Essentials plugins. For eksempel... Jeg kan lige prøve at gå lidt fremad. Bare 10. For eksempel Kraken, Vampire... Nej, Kraken det er vist derfra. Nej, det er det ikke. 2 sekunder. Nu kommer vi til Compass, Custom Text, Steel Home, Del Jail, Del Warp, Depth, Echo, Enchant, Ender Chest, alle de der ting. For eksempel dem, det er bare nogle små eksempler, de hører med Essentials. Og så har vi, vi prøver at plugge ind igen, hvis I finder det. Plugin. Så har vi Essentials Chat, det er en del af det også. Så har vi Essentials Spawn, det er også en del af det. Og så har vi Factions. Og det Factions, det gør, det er, at du kan lave en faction. Og så kan du ligesom, ja, claime den, du kan map, og jeg gider så ikke vise koordinater, fordi så bliver sikkerhed. Nej, med det så får du en stor røvfud. Men, ja, så kan du ligesom sige fmap, fhome, fleave, fjoin, så kan du se player information, du kan se faction information, du kan se alle factions, du kan se help. Ja, det er det basically, vi har indtil videre af plugins. Vi vil også gerne have comment log på snart. Det prøver vi nok på i morgen. Prøv at det er en god idé. Jeg synes, det er en dum idé. Ej, det er sgu da lige meget, hvad du synes. Det er for fællesskabet, ikke for dig. Ego. Siger du? Det snakker vi sikkert mere om. Men ja. Nå ja, forresten, jeg har downloadet en texture pack. Jeg ved ikke. Personligt kan jeg godt lide den. Så. En dejlig. Jeg kan godt lide, hvordan det ser ud, alting. For eksempel det her træ, den her dør. Den her iron dør, den er faktisk pæn ud. Skilte er også pænere. En egen dør pæn. I den her texture pack, ja. Den vil jeg have. Hold ikke. Og min ven, han en tredje owner, han farmer æbler. Alt for mange æbler. Ej, det der tree assist, det giver også åbenbart en større chance for, at det dropper æbler. Har ingen idé om, tror du hvorfor. Blev, hvis jeg tog nogle af dem? Det ved jeg ikke. Når jeg har faktisk... Vi bygget faktisk spawn i dag, og den der bjergkæde, ikke? Den er ikke bare hentet den tilfældige sted fra. Kan jeg prøve at vise jer? Den er ikke hentet tilfældige sted fra. Den har vi selv bygget. Jeg har været pissed forfærdelig mange gange over det her sand. Og jeg kommer til at ødelægge det her sand ufattelig mange gange, og jeg har... Ja. Ej, det er bare forfærdeligt. Det der sand, det... Og så har vi brugt... Welter til det her. Noget spær, noget smooth, noget forskelligt.
Vi kan lige prøve at fjerne det der. Det har vi ikke brug for mere, men det lader vi bare blive. Og så efter vi er færdige med det, så hele platformen her, så lavede vi overlay dirt 2 gange, og så lavede vi overlay, jeg tror det var grass til sidst, for at få det til at være sådan, til at se sådan dejligt her ud. Men ja, det var det vi gjorde for at få det til at se sådan ud. Hold kæft, det er så lang tid i sand. Jeg tror faktisk vi sad 3 eller 4 folk og lavede det her. Nej, vi sad 3. Tog kraftedet med sin tid. Så gad min computer ikke at virke der. Ja, heldig svin. Men ja. Så skal vi lige prøve at tage tilbage. Game 0. Det lagger nu. Dårligt eksempel, når du prøver at review en server, så lagger du på serveren. Forfærdeligt. Jamen det er fordi jeg har noget skødt internet. Ja. Vi har ikke udgivet server-IP endnu. Fordi at serveren er stadig stærkt under opbygning. Vi skal have noget mere her i Spawners. For eksempel noget sted, hvor du kan købe gear, noget warp, sådan lidt forskellige. Vi er langt fra færdige nu. Jeg kan lige prøve at læse reglerne op. Ingen X-ray. Ingen hack mods eller extra texture packs. Ingen 1x1 tårn. Handler bare ansvar. Ingen racisme. Griefing er tilladt. Kun Optifine Shaders mods er tilladt. Ingen links reklamer. Reklamer er tilladt. Ikke play om GM, OB, items osv. Ingen caps spam til chatten. Ha' det godt. Så er vi herovre på engelsk det hele. Så ja. Og jeg fly på. Ups. Prøv lige at fortælle dem, hvorfor du har fly på. Hvorfor har jeg fly på? Hvorfor det der irriterer mig? Hvorfor må jeg ikke slå dig? Jeg har skrevet slash fly. For at vise dem rundt. Havde du ikke disabled fly? Disabled nu. Prøv at høre. Det er slash fly jeg bruger. No. Altså lige nu. Normalt bruger jeg Nodus, men det gør jeg ikke lige nu. Har du brugt mod? Er det ikke det, der ikke er tilladt? Så det ikke har han et eller andet sted? Den er ikke officielt åben endnu. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor psyko kommer fra. Ingen hack eller mod. Hvad er det? Jeg gør det lige nu. Nu på plugins. Hvorfor der står der ikke i skilt, der siger ingen fly? Tag lige den der. Hvorfor skal du her? Hvad er der her? Bare lige dumper lige nogle gulerødder og noget kartoffel der. For lidt loot. Må jeg gerne dræbe ham? Nej. Inviter venner. Du kan lave en faction med. Ja, men det er lidt. Ja, okay. Magnus. Hvad? Hjem. Nå, det er rigtigt, vi fandt faktisk også Mushroom Island. Eller jeg gjorde. Og den vil jeg ikke give koordinater ud til, den skal I selv finde. Men det kan da svært for jer. At finde vores rigtig gode ting. Au. Jo, et damage. Hej, rigtigt. Jeg har faktisk vist det meste, det jeg vil vise nu, men jeg forventer at lave noget let's play herindfra. Let's play. Dam. Nå, jeg grund til, at zombier, de altid stiller sig op her og står, det er fordi, der er en villager herunder. Så de hygger sig bare på de her 2 punkter, så kan du høre den smaske dem. Det kan de godt lide. Vi kan faktisk lige gå ned og score en overall. Hvorfor?
Fordi jeg har en stack... Jeg har en stack... hvad fanden det hedder? Jeg har en stack... Run flash. Det var ham der. Bum. Idiot. Skovl. Hvad er der? Det er ikke fedt, det der. Han And I got an så emerald. langt. Yummy, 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 yummy. Den der. Prøv at vente, det er faktisk lige den anden vej. Jeg skal ned med mit loot. Derfor jeg har så meget loot i mit inventory, det skal ned med det. Prøv at se her. Det er lave, ikke? Og det er rigtig praktisk, fordi når du lige ude af fælde træer, ikke? Og du kan ligesom se alle dem her. Du kan bruge som brændsel. Se, de brænder. Hvad er det, du brænder? Jeg bruger sapling som brændsel i noget lava. Ja. Var det også, den her chest også gravel? Ja, okay, nu er jeg bare. Den der. Har jeg ekstra achievements fra? Nå, det er fordi jeg kan genstarte serveren siden. Jeg bliver træt af alle de her dernede konstant. Skal vi ikke fjerne det her hus, eller erstatte det med en ny dør? Skal bare rive ned. Så bygge noget andet der. Bare rive det ned og bygge en farm til? Jeg planter nogle træer her. Ja. Yeah. Der er vist en skov-command. De laver nogle skov til dig. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men jeg ved, der er en. Den hører med i World Edit. Jeg finder lige ud af det. Grimme hus er ikke tilladt. Okay, så det er det du ikke lige pludselig. Du Hvad? har det hus, det er fucking ægelt, det skal bare væk. Jeg kan ikke lide sådan nogle små hus. Nej, det kan jeg heller ikke. Nu får jeg woodcutting skill, og jeg fælde dem der. Ja. Hvis Fuck du ikke ja, det er smart. så kan du sidde og give mig skids. Det kæft. Skal vi egentlig ikke også lave en pigfarm? Hvad er det? Udtag det rigtigt næste gang. En pigfarm? Du ved, hvad jeg mener. Nej, egentlig ikke lige nu. Det gør jeg ikke. Ej, du er næsten værre end dem, der går i 4. De er sgu mærkelige. Ja. Altså ikke hvis der er nogen her, der ser med, der går i 4, men dem fra min skole, kæft, de er mærkelige. Men er det zombie pig? De hører alt. Ja. Nå, så sig det. Det er sgu bare en pigfarm. Hvad er forskellen? Vi er deri. Kartofler deri. Gulerod der. Bong bong. Der, en der, dam dam. Jeg var sådan en hel masse kartofler her, var ikke? Jo, det havde jeg sgu. Whee! Ej, øv. Hvad laver vi her? Det ved jeg ikke. Skal vi plante træer? Natur, yeah. Ikke? Hvad? Natur, yeah. Nej, jeg skal lige hente noget. Jeg har jo ikke et billede endnu. Så Jeg kan jeg kunne lige over plante det her træ. Det må så ikke komme indenfor. Skal det der ikke bare blive udenfor? De må ikke komme ind i mit hus. Det her træ, det synes jeg passer rimelig godt ind. Indbygget træfarm. What the fuck you doing? Det skal jo være voksen. Jeg har en bone her. Du skal ikke dræbe mig med det. Og du har et bogen, fedt. Det var det, jeg havde givet dig. Du skal ikke dræbe mig med det.
Du er mine kartofler. Jeg kan... Jeg stemmer lige her og brækker mig. Den gider jeg ikke have, den gider jeg ikke have, den gider jeg ikke have, den gider jeg ikke have. Heller ikke den der, den gider jeg heller ikke have, den der heller ikke. Hvad du skader min arm og helt vildt. Det havde ikke mistet nogen durability, før du begyndte at slå på mig. Det gider jeg faktisk heller ikke have. Hey, stop! Du startede. Du ved godt, jeg kender det her map bedre end dig. Ja, jeg aner ikke, hvor jeg løber henad. Det gør jeg så til gengæld. Hvad er det for til stof, når du kommer tilbage? Mit stof, tak. Er du? Der ligger der. Du kan virkelig ikke stoppe. Hvad? Du skal ikke dræbe mig, hvis jeg ikke må dræbe dig. Du kan virkelig ikke finde ud af at stoppe. Resten af mine ting. Hvad havde du ellers for dig? Ja, for eksempel en skov eller en pickaxe. Ja. Ja. Resten er vist bare bræk. Hvad? Resten er vist bare bræk. Ja, det tror jeg. Jeg fik rådet op i dine, tror vi. Yes! Jeg ruller lidt mere op. Så den der. Måske jeg få dem der, og den der. Nu gider jeg ikke have. Jeg skal lige heroppe og fight den Enderman først. Fuck, det er du ringe til. Så med teleport. Kan vi ikke sætte et blok inde på, der så gør, at vi kan teleport? Jeg tog kildet, jeg tog perlen. Kildstjæler. Det er sgu ikke en kildstjæler. Det er bare kill pearl. Bare lige hug den der også. Haps. Haps. Men hvad er det? Jeg løber da ikke væk som en kujon, når jeg bliver slået på. Nej, det er bare, du slog mig, da jeg havde du slog mig, og jeg havde et halvt liv tilbage, da jeg begyndte at løbe. Ja. Så skulle jeg lade være med, at jeg begynder at dræbe mig. Du skulle bare stoppe. Hvorfor Du skulle bare være med at fælde mit træ. Jeg vidste jo ikke, at det var et helligt træ. Jeg kunne ikke se i skilt, hvor der stod helligt træ. Jeg havde heller ikke bedt om, du skulle. Har du noget bone med? Jeg har en bone. Skal en bone? Hvor fandt du henne? Har du en bone? Der var et bone. Så du og kigger i min chestet? Nej. Godt. Hvor var det godt. Er du ikke godt? Jeg kunne ikke finde noget over lige før. Nå, jeg tror det var alt for i aften. Eller ikke for i aften, for i dag. Nej, Magnus! Hvad? Kom her. Kig op på kameraet. Aner ikke, hvor du er henne. Længere ned. Og der! Hold op med at stikke de svær igennem mig. Men ja, alle sammen. Det var alt, vi havde til i dag. Jeg håber på at starte en ny Let's Play her. Hvor jeg fortsætter her, hvor jeg er kommet til. Så ja. Vi ses. Hej hej.